Jeg hedder Alice Lotte Lyngsø, jeg er fremtidsforsker og partner i Future Navigator, og jeg har lovet at komme med nogle bud på, hvad betyder coronaen for bæredygtig bundlinje for små og mellemstore virksomheder. Blandt andet hele oplevelsesøkonomien, som jo er blevet halshugget overnight. Vi går fra samfundssind til samfundsvind. Hvad kan vi gøre både for os selv for at komme ud af den her krise, men også hvordan kan vi tænke i to bundlinjer? Både for at kunne fastholde og rekruttere medarbejderne, men også for at have det der fælles formål med, hvor skal vi hen her efter vi har fået den her gevaldige mavepuster. Og der handler det om at tænke i ikke at presse citronen mennesker, men prøve at få noget bedre frem ved at tænke lidt anderledes. Så vi skal måske fra kvantitetsbuffeten, hvor der er madspild, der er alligevel ikke nogen, som har buffet som deres livret. Jamen, den skal erstattes måske med noget portionsanretning, noget meget mere individualiseret tilbud. Og så går det ikke, at man har, jeg ved ikke hvor mange lokaler stående tomme. Der må man sige, hvordan kan vi få udnyttet det 24/7, der er allerede hoteller i både London og New York, som har brugt deres værelser til sundhedspersonale, der har svært ved at komme hjem, når de er været i første række til corona. Det har allerede skabt et nyt mindset, hvor man tænker, jamen hvordan kan der egentlig komme andre anvendelsesformer ind her? Skal der også være studie, som man kan udkomme som gæst? Skal der være plads til gamerne, der skal sidde i nattens mulm og mørke og være med på den helt nye store sportsgren, der eksploderer nu, hvor vi ikke kan spille fodbold på græsplænen? Så prøv at tænke, jamen, hvad bliver de her nye anvendelsesformer? Og så drop gættekonkurrencen. Inviter nu kunderne indenfor, alle jeres leverandører, de vil gerne med på rejsen. Igen, vi har en helt ny generation, som kommer nu. De vil aktiveres, de vil spørges, de vil inddrages, de vil med på jeres udviklingsrejse. Så lad være med at være bange for at stille de gode spørgsmål. Lad være med at være usikker. Alle står som nybegyndere i denne her periode. Så det er ligesom en fornemmelse, vi alle sammen skal lære at håndtere.